Hej. Ja, så skal vi til det igen efter en dejlig møde, så siger han, med skaller og græskarper. Men det var noget mest græskarper i dag. Jeg fik tre og mistede en, så jeg synes lige, I skal se dem. Prøv at kigge en gang her. Prøv at zoome ind der. Vi starter med den mindste. En lille sød græskarp på 1,4 kilo. Næste fisk, en græskarp på 2,3, så skal jeg selvfølgelig have fri ind igen. Og dagens bedste græskarp på 3,4, så